vire, mais les sortes de langes, la culture, en russe, fra 2014, på en drue, der hedder Grolot. En drue, man primært bruger i Loire, sådan lidt udskilt, lidt set ned på, men hvis man tager den seriøst og holder ned, udbyttet nede og tager hånd om den, så leverer det altså noget super saftigt og lækker vin. Den her fra gamle stokke, det vil sige 1 mark, 1954, biodynamisk produceret. Området hedder Touraine Alsace Les Rideaux. Nu kan jeg se det. På den her gamle mark med Grolot-stokke, som Quentin Bors laver til en rosé. Og det er muligvis den bedste rosé, jeg nogensinde har smagt, duftet. Det dufter fuldstændig genialt af røde bær. Altså du får næsten lyst til at hoppe i glasset, så genialt dufter det. Og blomster, og friskhed, og syre. Men på ingen måde sådan, det er ikke bare en kedelig rosé, eller noget, der er lysrødt og lidt femset, eller lækkert, eller hvad man nu kalder det. Det er helt ekstremt seriøs dybde i næsen. Og serveret blindt, kunne man nok godt, altså med lukkede øjne eller sort glas, kunne man nok godt fristes til at tro, at det var noget sart Bourgogne eller et eller andet. Den har sådan noget, hvad hedder det, noget staldagtigt, og masser af, ja, som sagt, røde bær, noget vandmelon eller et eller andet. Sol og sommer, presset direkte ned i den her flaske og nu ud i glasset, og det er sgu da meget hyggeligt. Lad os smage på den. Det smager pishamrende godt, undskyld. Det er så koncentreret på en elegant og fin og let måde. Masser af syre, masser af frisk, rød, lys frugt. Hvad hedder det? Længden bliver ved, det er fuldstændig, det er helt sindssygt. Det her, det er rosé til skovtur, til sommerterrassebaskeren, til hvad hedder det, noget let mad, noget kylling, noget fisk, hvis man spiser den slags. Til en aften på sofaen med din dejlige kone, eller kæreste, eller mand, eller elsker, eller hvem det nu måtte være. Og det er ikke ligegyldigt. Altså det er vin til fordybelse. Det er meget interessant. Helt vildt interessant. Undskyld, Enderle, og undskyld, Herrenhof. I laver nogle fantastiske roséer. Men lige den her, lige nu, den er lige tanden over. Hold kæft, det smager godt. Det bliver næsten nødt til, hvis resten er skidt, det var den nu ikke, så er det her fuldstændig brillant rosé. Helt, ja, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige. Det er så godt, så man bliver næsten helt mundlam.
Men kan I nu have en fantastisk lørdag? Jeg glæder mig til at smage mere fra Le Sort de Lange. Det tyder rigtig godt. Prisen burde jeg nok lige have undersøgt, men jeg mener, det vil være 110 kroner. 115, jeg kan ikke helt huske det. Og der, jeg finder ud af alt det her med tallene. Det kan også være, det ændrer sig en lille smule. Nyd jeres lørdag. Hej.